I matematikaflevering nummer 4, der har vi om differentialregning. Og så har vi fået stillet nogle spørgsmål, og det første lyder, at vis og forklare, hvad en sekant er, og hvad en tangent er, når vi taler om grafer. En tangent, det er altså en ret linje, der lige præcis skærer grafen. Hvorimod en sekant, det er altså en ret linje mellem to punkter på grafen. Så er det næste spørgsmål. Det er, hvad er en differencekoefficient, og hvilken formel kan man bruge for at finde den? Sekantens hældning her, sekanten, den kaldes altså for differencekoefficienten, og den kan findes ved brug af formlen, som man også bruger for at finde a i lineære sammenhænge. Men da formlen kun kan anvendes, når man kender to punkter, anvender man den rette linje, som sekanten er, til at udvælge to punkter, som man så indsætter i formlen. Og nu vil jeg vise formlen hernede i mappen. Det er så den øverste formel heroppe, som er den klassiske, der hedder y2 minus y1, divideret med x2 minus x1 er lige med a. Det er altså det samme, vi har gjort her på den anden side, udover at y-værdierne nu altså bliver kaldt for f af x og f af x0. Det næste spørgsmål det er, hvad er en differentialkoefficient, og hvordan er den matematisk defineret, og hvordan hænger den sammen med den grafiske fortolkning af denne. Det vil jeg så anvende hjemmesiden til at vise. En differentialkoefficient er tangentens hældning og det samme som øjeblikshastigheden. For eksempel så har vi den matematiske betegnelse for differentialkoefficienten, og det er altså f mærke x minus 0. Det vil altså sige, at differentialkoefficienten, det er altså hældningen til tangenten her. Og det vil sige, at mærket f, det her mærke, det er et punkt, det vi kalder f, så altså til f af x0, til x0, f af x0, der vil det altså sige, at deres hældning på tangenten, det er altså f mærke x minus 0, som er den her. Det næste spørgsmål, det lyder således. Hvad kan vi bruge differentialkoefficienter til i forbindelse med dette projekt? Og skal man så vise og forklare. Og så hurtigt så vil jeg fortælle, at vi har anvendt differentialkoefficienter i vores tidlige del af rutsjebaneforløbet til at finde øjeblikshastigheden af en kugle, der ruller gennem en rutsjebanemodel. Hvor sekanten med sine to punkter kun kan give os gennemsnitshastigheden af kuglen, uanset om kuglen befinder sig her eller her i sit forløb. Så kan vi altså anvende tangentens hældning, altså til at finde det helt korrekte øjeblikshastighed. Hvis vi for eksempel flytter x0 eller x tættere på hinanden, vi kan gøre for eksempel her, så kan vi se, hvordan de kommer tættere på hinanden. Og det gør altså sekantens hældning, der også kaldes differencekoefficienten, den kommer altså også tættere på tangentens hældning, altså differentialkoefficienten. Og det er altså den her teknik, som vi har anvendt til at bestemme tangenthældningerne, der er jo det mest centrale differentialregning. Og man bestemmer tangenthældningerne for at få øjeblikshastighederne. Og det hedder matematisk at bestemme differentialkoefficienter. Og det har vi så gjort hele tiden for at kunne finde hastighederne på kuglen. Så det sidste spørgsmål, det lyder således. Vis eksempler på funktioner, der ikke er differentiable, og forklar hvorfor. Der har jeg udvalgt mig nogle grafer, som vi vil snakke ud fra. Men først vil jeg først forklare, hvad det vil sige, om en graf er differentiabel. En graf er differentiabel, hvis man kan tegne eller placere en tangent til grafen flere steder på grafen. Eller hvis vi for eksempel har en funktion, der kaldes for f, så er denne funktion differentiabel, hvis differentialkoefficienten går mod et bestemt tal, og det tal kan fx hedde k, når x går mod x0. Det kan jeg vise henne på hjemmesiden
Det er altså simpelt det her, når de bevæger sig mod. Hvis de to x'er bevæger sig mod hinanden, så vil det altså til sidst ske, at sekanten og tangentens hældninger vil ligge så tæt på hinanden, at de vil til allersidst ligge helt oven i hinanden og blive, og det punkt, der så opstår, det er altså K. Det er altså, og det her tallet K, det kaldes for differentialkoefficienten, og det kan for eksempel lyde f af mærke x0 til funktionen x0. En anden regel, man også kan bruge til det, hvis man nu ikke har tid til det, men bare hurtigt skal kigge, det er, at man kun har tid til at kigge, det er at kigge på grafernes udseende. Der er der en fingerregel, der lyder, at grafer, man kan cykle på, eller uden at hoppe eller falde igennem, er differentiabel. Hvis vi nu kommer tilbage til rutsjebaneforløber og siger, hvis en rutsjebanevogn kan køre ned ad den her graf, uden at falde igennem eller hoppe af sporet, så er den altså differentiabel. Så kan vi se her, at her der kunne der egentlig godt køre en rutsjebane igennem, uden der skete noget. Her der kan den altså ikke, for der opstår et hak, og man kan heller ikke placere en tangent ordentligt. Så tager vi den sidste, der kan vi altså se, at der er jo huller, som man siger, så der vil vognen ryge igennem, og det vil være svært at placere en tangent mellem nogle punkter, men alle punkterne så bliver perfekte. Det var Stine Frøslev Thomsen, 2. C, Middelfart Gymnasium, Matematik B.